Kan du prøve at redegøre for forskellene på besættelsen af Danmark og krigen i Irak? Ja, det kan jeg godt. Det var jo sådan, at under krigen, der var det jo sådan, at vi ikke havde alle de våben, som vi havde på nuværende tidspunkt. Og så var hensigten jo også i 2003, at der var måske noget olie i Mellemøsten, som man godt ville ind og have fat i, modsat på krigen, hvor man bare ville ind og overtage en masse land. Hitler han ville bare overtage Europa, mens at USA går ind i Irak-krigen på grund af, at der måske er olie, og man godt vil skabe fred og demokrati. Kan du redegøre for de historiske omstændigheder omkring de kilder, du bruger? Når vi taler om Anders Fogh, så er det jo, at Anders Fogh han er 60 år efter, at den her hændelse er sket, der fortæller han om, der har han den her tale. Og i og med, at han ikke er født på det her tidspunkt, så har han fået det fra nogle andre personer, de her informationer, og derfor så er han en sekundær kilde, og ikke en primær kilde. Meget flot, Martin.